Hvad så der, Per her, og de to andre tosser er med mig. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvorfor kalder du dig selv Per lige pludselig? Jeg ved det ikke. Du har aldrig nogensinde kaldt dig selv for Per. Det var bare på grund af, hvad så der, Per. Det lyder ja, godt. Okay. Wow. Men i hvert fald, du og Kovatas her. Og de hedder ikke Per. Er I stadig på øverste lag? Altså, jeg er stadig i live. Lad mig sige det sådan. Wow, jeg kom til at lave double jump, og I det fuckede mig op. Jeg har aldrig lavet så god. Hvad fuck sker der nu? Okay, jeg faldt ned. Jeg faldt ned. Jeg faldt ned på første lag to gange. Jeg skulle lige til at sige, at jeg faldt ned igen. Parkour før. Jeg faldt ned igen. Jeg føler mig dårlig. Er jeg forhåndsfavoritten her, gutter? Ja, det tror jeg. Du spiller så meget parkour. Ej, det var dumt det der. Du spiller så meget parkour i din fritid, ikke? Du laver ikke andet. Du går også til parkour. Ja, det er helt vildt. Næsten for meget, ikke? Ej, nu. Okay, jeg falder bare ned nu. Nej, jeg døde! Ja, nogle gange så er det taktisk klogt at lige at falde ned lidt tidligt, sådan, så man ikke bare falder ned i sådan en kæmpe hul. Jeg falder bare ned igennem en masse huller og bare fløj ned i bunden. Bare igennem 20 lag. Ja, det er ikke så rart. Nej, det er bestemt ikke rart. Og man kan ikke gøre noget. Du falder bare. Præcis. Man skulle næsten tro, at Nufi har været på det lag, jeg var på før, fordi alt i kanten var bare taget. Nej, jeg er en kanter. Ej, jeg tager alt i midten. Jeg er stadig på andet lag lige nu, ser det ud til. Er det? Ja, jo. Okay. Nu får du det svært. Nu får du det svært. Nej, okay. Og nu bliver den svær, godt, ikke? Okay, du er rutineret til det her. Ja, jeg er en habil. Jeg tror du talte til mig, for jeg var jeg kigger på Nufi, det var det. Og nu falder han ned. Okay. Nu er han på tredje lager. Hvordan går det med ham? Skal vi lige falde ned i bunden og kigge på Kovatas? Lad os gøre. Kovatas er færdig. Jeg falder også ned. Oh shit, jeg kommer ikke tilbage herfra. Nej, det gør du ikke. Der er ikke noget at gøre. Nej, det var bare dø. Nummer 4 blev han. Ja, det var ikke så godt. Lort. Fuck, man. Ej, men I blev jo ikke nummer 16. Gør du det? Ja. Ud af 16. Wow. Ej, 24, ikke? Ja, jeg lige forsvarer mig selv. Det er fint. Vi tager en til. Det er en god bane. Jeg ved det ikke. Den er stor, den er dejlig. Den er meget stor, det er meget rart et eller andet sted. Ja, jeg ved ikke, hvad de hedder. Men det lækker lidt, når alt det der TNT falder ned. Det. Jeg tror, man kalder den katedralen. Faldt du lige ned allerede? Nå, okay, det gjorde du ikke. Han ville jo bare kalde det rutine, hvis han faldt ned. Er det den flyvende du vil bare ud og flyve. Ej, jeg er stadig med. Ja, det er også. Jeg synes, er Kovatas også der? Ja. Jeg er faldt ned på nederste lag. Dejligt. Ej, jeg drukker ikke mere. Jeg er på øverst. Okay, det er også. Jeg følte mig lige presset et kort øjeblik, men det gik okay. Husk, du kan double jump. Hvad er det for noget? Ej, jeg faldt ned. Du skal bare trykke to gange på space, hvis det bliver virkelig presset, så... Så bliver du endnu mere presset. Så lander man et helt forkert sted, og så man bare sådan et... Hvorfor gjorde jeg det? Shit, et hop, man kan tage. Du prøvede lige... Mig? Nej. Og hvor tit kan man double jump? Ja, en gang. Nå, per spil? Ja. Okay. Så det... Så man gemmer det altid til sidst, og så får man det aldrig brugt, så det er sådan, bare brug. Okay, jeg kom lige til at bruge det, bare fordi du sagde, brug det lige. Det sagde vi ikke. Vi sagde, man kunne gøre. Sagde han, prøv det lige, mand, det er en god idé. Gør det med det samme. Ja, det var næsten det, jeg sagde. Er I stadig på øverste lag? Nej, anden. Ja. Ja, jeg er også på anden. Jeg er stadig på øverste. Jeg tror, jeg er den eneste på øverste, faktisk. Det er jeg. Ej, Kovatas, jeg kommer efter. Jeg hoppede ned, og jeg er F5. Det er ikke godt. Hvorfor har du EF5? Fordi at den ligger på... Nej! Jeg faldt ned! Hos mig ligger den på E, fordi så kan jeg kigge baglæns, når jeg løber. Det er nemmere at ramme. Men En F5? Hvorfor kalder du så, jeg er EF5? Fordi det folk kender hvorfor til. Hvorfor siger du ikke, jeg er E? Ja, præcis. Det er derfor, jeg ikke siger det. Hvor langt er I ikke ned? Jeg er på nederste. Jeg faldt igennem to lag. Jeg faldt også igennem to lag. Jeg er på tredje. Nej, hvor hyggeligt. Men jeg er i top 10! Det er jo en forbedring. Hele tiden forbedring. Klar forbedring. Så jeg vil sige, det meste vil være en forbedring, ikke? Så. Men man skal tage små skridt ad gangen. Ja, det er det. Jeg vandt mit allerførste spil. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var jeg vil gerne lige udlægge stemningen lidt. Ja, det kan jeg da godt føle. Du er da sådan en rigtig... Lysestukker. Breaking Bad. Ej, nu faldt jeg ned. Er du død? Ej, jeg blev nummer 7. Det er da fint. Ja, det er udmærket. Jeg tror ikke, jeg kommer til at klamme så godt den her. Kova, han er stadig oppe. Er han ikke der? Jo. Jeg teleporterer lige hen til Luffy Boy. Ser, hvordan han bare bliver kan mærke presset, at der er en, der flyver rundt efter ham. Ja, jeg kan mærke dig. Du ånder mig i nakken, eller ikke? Jeg shit. Er foran dig nu. Der løber du lige ind foran en. Jeg prøver lige at være lidt cheeky. Ej, jeg faldt ned. Og helt ned, ikke? Godt, nej, jeg er det her lag. Okay, hvad så er det nu? Du prøvede mig. Nej, overhovedet ikke. Du prøvede mig. Jeg sværger det ikke med vilje. Kampaner, mand.
Clash of the Titans. Clash of the Smurfs. Nej, det er nok en bedre betegnelse. Wow, jeg faldt ned. Kæmpe noob. Oj, der er også... Jeg blev nummer 3, eller også blev jeg nummer 4. Jeg blev nummer 4. Ja. Fordi der er 3 spillere tilbage, så du blev nummer 5 før, og ikke 4. Jeg sagde ikke, at der er en, der faldt ned. Nå. Ja. Hvor mange spillere vi tilbage? 2? Der er en anden, John. 2 players remaining, står der. Okay. John Travolta. Gutter, jeg vinder den her for teamet. Hvor er han? Er han på nederste? Nej. Jo, han er. Jo, han er på nederste. Er det, så tror jeg næsten, at jeg lige taktisk hopper ned herover. Nej, det skal du ikke gøre. Der er masser der. Nej, det var det dummeste sted, du hoppede. Ja, det var heller ikke... Det var faktisk ikke godt sted, du hoppede. Vi skal lige give dig den ros, du skal have. Jeg går efter ham, gutter. Jeg er fuldstændig ligeglad med sejren. Han er også ved at være der derovre. Han er presset. Han er en presset mand. Jeg er også en pressemand, for jeg løber efter ham nu. Ja, det kan jeg se, for nu løber du. Ej, det gør du ikke. Ej, den redder du. Ej, ja, easy shit, man. Du skal ikke sige, det er easy shit. Fordi jeg var død der, det er stensikker. Og han kommer efter dig, nu lukker jeg selv inden. Åh, nej. Ej. Og du sagde, du ville vente den for os. Det var dårligt. Jeg prøvede, mand. Vi kommer bare aldrig helt rigtigt igennem i mål. Armhulslæggerne og hans undersåtter er tilbage. Armhuleslæggerne og hans undersåtter. Ja, vi er 4 spillere. Det er mig og Dauken, der er armhuleslægger her. Okay. Hvorfor skal jeg trækkes ned i den? Jeg ved det ikke. Der var en, der skulle med, at du er sådan lidt den folk nok ville tro på mest. Hvorfor? Oj, der kom jeg til at bruge mit hop. Det var ikke så godt. Faldt du ned? Nej, der var ikke. Ej, man kan virkelig godt... Jeg er stadig med. Ej, kommer du efter mig? Nej! Jeg faldt ned. Jeg faldt også ned, det var ærgerligt. I kan nok bemærke, når det er, jeg er ved at anstrenge mig, så kommer det der sådan en lille lyd. Nej, jeg tog ikke en ud der. Så kommer der sådan nogle anstrengelser, ikke? Og så får Kova, og hvis Kova han griner meget, så får han også lidt svært ved at trække vejret. Kæft, mand. Åh, ja. Nu kæft. Åh, jeg faldt ned, gutter. Helt ned i vøjet. Jeg tror, du er på samme lag som mig, er det ikke? Det kan godt være. Oj, jeg løb lige ind i en. Bare fordi jeg griner en gang imellem, og rent faktisk også trækker vejret en gang imellem. Kun en gang imellem. Ja. Det er ikke noget, du sådan gør til daglig. Det var sådan... på daglig basis. Wow, jeg faldt ned igen. Okay, man kan gå meget ned i fart, uden at man falder ja, ned. Ja, man kan godt lige stoppe op. Du kan også godt stoppe op på en blok. Okay. Ja, så falder du bare ned. Det er meget rart at vide. Nej, jeg lige stoppet op. Jeg prøvede lige hurtigt. Det kan man sagtens. Bare lige, altså det er ikke lang tid, du kan. Jeg kan faktisk anbefale jer at løbe det i F5. Og jeg faldt 3 lag ned, eller 2 lag, eller whatever. Jeg faldt i white. Okay, jeg lagde lige F5. Det kunne du anbefale, og så faldt du bare ned. Jeg var ikke i F5. Prøv at se, hvordan folk laggede der. Så faldt de bare alle sammen ned. Jamen, det var også det, der skete for mig. Ja, jeg faldt også ned. Det var ikke så godt. Er I begge to døde? Ja. Jeg laggede helt ekstremt sat. Jeg faldt 3 lag ned, da jeg laggede. Oh shit. Der var du ellers også på vej ned der. Det var jeg i hvert fald. Oj, jeg kan ikke klare det. Oj, jeg er død. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ej, en noob. Kom så, Sonja. Sonja. Okay, okay. Ej, jeg lagger helt vildt. Jeg faldt ned. Ja, du løb også lige i rørhullet af mig. Det var ikke dig, der gjorde det. Okay, nej, men... Har I også lags, eller? Ja. Lidt møg. Det lægger altid lidt i starten. Det er en fordel. Lidt? Det lægger altid helt ekstremt, når man spiller. Ej, der faldt jeg ned. Det er helt vildt. Ej, der faldt jeg et lag. Hvordan faldt du et lag mere ned? Fordi der var en, der trådte på det lag foran mig. Det er også 19. Okay, jeg er på et tredje lag. Jeg faldt et lag ned på grund af, det lagget. Okay, jeg er på nederste lag. Du er ude. der er ikke nogen, der rød ud endnu. Det er bare mig. Men så igen, det er stadig bedre end en 18. plads. Hvis du rører ud som den første. Rigtigt, der burde være... Okay, der var et lag til. Jeg er nede på nederste, tror jeg. Jeg tror, der er 5 lag her, tror jeg. Wow, okay, så der er flere. Jeg er ikke nede på nederste. Kora, lad være. Det var ikke mig. Nej, men nu siger jeg bare, du skal ikke komme hen og... Okay, jeg et lag til. Jeg røg 4 lag. Jeg røg 3 lag. Jeg røg 3 lag ned, gutter. Jamen, der er utrolig mange lag på den her bane. Det er helt vildt. Det er en lavkage. Det gør du. Den laver du simpelthen ikke. Det er en lavkage. Det er lidt en lavkage. Det er en lagkage med Lodo. Lotter og lavkage. Hvordan kan jeg stadig være i live på det level? Shit. Jeg er på samme level som jer nu. Jeg tænker, jeg er sunket så dybt. Der er vældig smart lag. Jeg faldt også ned. Der er et lag til. Ja, det er der, jeg er nede. Nå, okay. Og gutter, jeg er presset. Jeg er presset. Åh, der er 9 spillere tilbage. Dagen, kom her. Ja, hej, jeg er nu. Nej, du tog mig ned. Ja, jeg selvfølgelig gør det. Jeg er god. Kom, hvis jeg tager den ned nu. Nej. Jo, jeg prøver. Nej. Faldt du lige ned? Ja.
Se, det er det, man får ud af at prøve at gøre Kuba G. Nej, det må du ikke kalde dig selv. Selvfølgelig gør jeg det. Kuba G. Oh, det er så meget 2012, det der. Okay. Ej, jeg bruger mit hop på et meget dårligt tidspunkt. Jeg glemte mit hop, mand. Ej. Kuba? Nej, jeg blev nummer 3. Kuba, du er nummer... Du to. Nej, yes! Jeg er død. Åh, vi skal bare ikke vinde. Vi skal bare ikke vinde. Det er en stor map, det her. Det er meget rart. Gutter. Ja? Jeg vinder den her for os. Jeg vinder den for holdet nu. Ja, når Kovacs ikke kan, så må du hellere jo. Kovacs er jo bare sådan en middelmåde i anden plads. Wow. Det er også den bedste præstation. Ja, det er faktisk den bedste. Nej, jeg har også været der. Ja, det er rigtigt. Og jeg skulle bare lade være med på at tage ham derud. Du skulle bare have kørt den sikkert. Nej, nu hold dig væk. Ej, Kova! Hvad? Det var ikke pænt gjort. Jeg så dig ikke engang. Du tog min blok. Og jeg kommer og hævner. Lad nu være. Hævner. Jeg så jer ikke engang. Hævner. Det er det, min far siger. Jeg fik faktisk brugt mit dobbelt jump. Jeg faldt lige ned på layer 8, altså. Og jeg er rimelig, det er rimelig sygt det her. Jeg er rimelig presset sådan. Var der ikke 8 læger i det? Nej, jeg faldt ned på anden nederst, lad mig sige det sådan. Okay, folk de rører bare ud nu. Ja. Altså jeg rører hele vejen ned, hvis jeg falder ned, det er helt sikkert. Nice. Hvis jeg falder ned, når jeg falder ned, jeg falder 3-2 lag ned, jeg er på næsten nederste. Ja, det er vi også. Og jeg er på nederste. Nice. Gutter, jeg vinder jeg er på næsten nederste. Åh, der var Kuba G. Kuba G. Nej, det skal ikke blive en ting. Det er en ting. Ej, jeg falder helt ned igennem. Gutterne. Det her, ikke? Sagde du lige prutterne? Nej, jeg sagde gutterne, men det kan vi også godt kalde jer. Hvad er det, der prut? Lad os lige være med det. Du er en idiot. Jeg har sgu da ikke set dig. Du er stadig med. Ej, hvad skal... Er I begge to stadig med? Ej, så er der top 3. I top 3? Er vi det? Begge to? Ja. Ja. Nå. Åh, oh, ja. God præstation, Kova. Bare træk dig nu, inden det bliver pinligt. Okay. Træk dig i den direkte finaledyst. Kuba G. Nu får han ud. Jeg lavede et noob move af dimensioner. Ja, jeg så det godt. Åh, det var forfærdeligt. Jo, min sprint key der lige... Og Nuba tager sig en dør nu. Han har... Han kan ikke holde til presset. Ej, du, han har lukket sig selv. Nu får du det svært. Ah, han klarer den. Det kan man sige. Nej, okay. Det er nummer 2 igen. Ja. Det er en sejr. Lige ved at næsten sløjle mand af hest. Hvad? Hvad? Ui, jeg er klar nu, gutter. Er du ikke sejr? Er du faldet et lag ned? Nej, jeg nåede det lige. Nå. Jeg er bare sådan glad, at du faldet et lag ned. Nej, ikke noget. Næh. Er du faldet ned? Nej, jeg er stadig med. Det lager godt nok lidt, synes jeg. Ja, lige nogle små. Yeah, fordi du er forhåndsfavoritten, så... Ja, det er rigtigt. Det skal være lidt sværere. Det er rigtigt. Oh. Måske ikke så svært. Er vi alle tre her? Øj, nej. Dag, din idiot. Nej, hvad mener du? Du tog mig ud. Er du noob? Du tog mig ud. Jeg troede, vi havde en friendly fire... Off. Hvad nu? Jeg røg et par lag ned. Ja. Nej, hvad fuck, mand? Det var læk. Helt vildt møg. Meget så jeg faldt lige ned til jer. Åh ja, jeg kommer lige ned på jeres niveau. Jeg tænkte, der var lag igen. Jeg prøvede lige at tage dig ud der, Nufi. Ja, det kunne jeg godt se. Du får den igen. Ja, jeg ved det godt. Men det er bare et problem, fordi du er hele tiden bag mig, så jeg kan ikke rigtig... Åh, oh, fuck. Jeg faldt ned. Pas på, at du ikke går helt igennem. Åh oh, jo, men det er taktisk, at jeg falder ned nu. Taktisk dumt, måske. Nej, man skal da lige taktisk falde ned en gang imellem. Nej, det var ikke taktisk, jeg faldt ned der. Det indrømmer du gerne. Det var alt andet end taktisk. Faldt du helt ud? Nej, jeg røg bare lige lag ned. Og der er masser herover. Vi er top 17. Kan vi godt lige høste lidt herover? Er der? Nå, okay. Jeg troede, der var sådan mange flere med. Top 17? Det er sådan en... Nå ja, men altså forhåndsfavoritten sætter mål for sig selv. Hele tiden bare små delmål, ikke? For lige at blive den bedste. Okay. Forhåndsfavoritten er ude. Nej, forhåndsfavoritten. Han er stadig med. Han er med på nederste lag, godt nok, men han er med. I bedste velgående. Ej, jeg lukker mig selv fuldstændig ind her. Ja, forhåndsfavoritten er død. Han blev nummer 8. Det er ikke særlig godt. Det er ikke godt nok. Jeg laggede helt vildt. Hvad? Der laggede jeg også ud. Jeg ser også Nufi falder igennem. Jeg lag... Hvordan? Jeg var ikke engang ved den blok.
Nej, for blinke brun kapitæer, hvor her, hvad er det i top? Hvad er det i Kadarjib? Og så lagt kompetens hele vejen igennem. Hvem er Karibarajib? Det er mig, når jeg er sur, åbenbart. Ligesom når man spiser en rigtig stor lavkage. Hold nu kæft med det lavkage, mand. Mange lag. Lavkage. Okay. Kunne det du egentlig lige mærke til ham, vi spillede Egg Wars med tidligere, hans skin? Hvad er det? Det var en omvendt Steve. Nej, så ikke. Så han har øjne i nakken, eller? Nej, altså hans ben var hovedet. Nice, nå, ikke klar? Ja. Thomas Toe. Adfjo. Yo. Thomas Toe Adfjo. Og gutterne. Det her, okay, ikke? Den er jo dømt til at gå galt, altså. Øj, de begyndte først at fjerne sig der, eller hvad ja, sker der? Ja. Nej, det laggede bare for dig. Du er ude. Du er helt nede på nederste lag. Du er det svageste led. Du er faktisk. Weakest. Wah! Nej, Kuba! Hvad? Og den bliver større, når du kommer ned. Åh, oh, okay. Fedt. Det er meget godt. Er det ikke andet, end jeg rød 4 lag ned allerede. Jeg hoppede taktisk ned der, lad os sige det sådan. Okay, det nederste lag, det er stort. Eller jeg ved ikke, om det er nederst. Jeg går ud fra det nederst. Og ja, så giver det meget god mening, det at der var så mange. Det nederste lag er rigtig, rigtig stort. Jeg faldt ned. Jeg er også den eneste, der på det ser ud til. Så høster du rigtig lige sådan en kæmpe hul i midten, sådan, så man bare falder hele vejen igennem. Det er faktisk genialt. Jeg kører outline lige nu. Jeg kører Audi. Jeg har stadig dobbeltjump, det er det, jeg holder fast i. Det er positive ting. Her er jeg nemlig ikke forhåndsfavorit, altså. Det må jeg være ærlig. Forhåndsfavorit, eller hvad? Her kommer jeg bagfra, underdog. Kæmpe underdog. Jeg kommer her bagfra. Som kæmpe underdog. Det må man bare ikke sætte sammen. Hvad lag er vi på, gutterne? Helt nede, altså. Øverste. Er du på øverste, Kora? Ja, jeg fandt sådan et sted, man bare kunne stille sig ind og stå. Nej, hvor sygt. Hvordan? Jeg tror sgu da gæld med jer. Hvad er du på? Det er samme lag som dig. Nå, jeg er lige faldet ned her. Ja, og jeg er lige ved siden af dig. Ja, og jeg er nede nu. Daugen er ude, siger jeg til dig. Jeg er stadig med. Jeg er ude. Nej, det er jeg ikke. Daugen er ikke ude. Jeg er stadig med. Jeg prøvede at få dig ud, det var derfor. Er Daugen ude? Nej. Jeg føler mig virkelig udsat her, ikke? For hit. Daugen er ude, lige om lidt. Nej, er jeg på samme lag som Kora her, kan jeg se. Ja, nederst. Det er det samme med Nufi. Nej, han er også dernede. Ja, det var sgu da derfor, jeg sagde, at jeg prøvede at tage ud lige før. Hvordan fanden kunne ellers tage dig ud? Galen nap. Jeg tror bare, du stod og sagde, at jeg var ude bare for at være en douche. Okay, Daugen er ude. Baghåndsfavoritten. Og underdog bagfra. Jamen, nej, jeg faldt ud. Underdog er det da fint at være som nummer, altså blive nummer 4. Det er godkendt. Ikke særlig godt, nej. Du blev faktisk ikke nummer 4. Det gjorde cool. Nej, jeg blev nummer 5, rigtigt. Kæmpe noob. Det er faktisk lidt mærkeligt, at der ikke bare står, hvad nummer man bliver. Så kan man jo ligesom regne ud, hvor mange der er tilbage. Mm. Jamen, det er ikke alle, der kan matematik. Nej. Jeg kan ikke. 2 plus 2 er 5. Du er for nem. Nej, lort. En påske har. What? Okay, skal jeg lige hurtigt til skills her? Er I klar? 360? Ej, det gør jeg altså ikke. Wow, jeg blev lige... Nej, du klarer mig ikke ud. Jeg driller bare. Jeg presser af på dig. Altså, hvis du vinder, så tager du en for holdet, og så er det ligesom godt. Men hvis du drøger ud, så er du kæmpe noob og har skuffet hele holdet. Ja, men det er jo, der er jo ikke noget nyt i. Hop nu bare ned. Vi tror ikke på dig, jo. Jeg tror på dig, Nufi. Vi ved, du kan. Du er Superman. Go Nufi. Du falder ned. Du er kæmpe lort. Ej, hvor er vi ringe? Altså, jeg blev nummer 2. Ja, det er ikke, samler du på anden pladser, eller hvad? Nej, men det er da bedre end at samle på 8. pladser. Måske man kan snyde med sit dobbeltjump. Jeg tvivler stærkt. Ja, nej, men de har alle gjort sammen med kun halvanden. Ja, præcis. Okay, jeg er altså allerede faldet ned. Jeg er falafel. Jeg er falit. Hej, falit, jeg er falafel. Hej, falit, Kasper er faldet ned. Jeg var falafel, du var falit. Og Kasper er faldet ned. Falit, falafel. Og faldet ned. Falit, falafel, falit. Jeg faldet ned. Ligesom kaskit, kaskat, kaskat. Ej, hvorfor? Dit hoved er ned i jorden derovre. Kaskat, kaskit. Wow, jeg laggede mig ned der igennem blokken. Kaskat, stakit, stakat. Og hundekanort. Kanort? Jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Ord. Det går ikke så godt. Jeg skulle prøve noget nyt, så. Wow. Jeg er helt alene. I verden. Hvor er du? Hvad for et lag? Jeg ligger nummer 13. Blev du nummer 13? Nej, jeg ligger. Det gør vi alle sammen, altså. Vi har jo en del 13. plads, alle sammen. Okay, noget lort lukket. Nej, der fik jeg lavet mit dobbeltjump på et dårligt tidspunkt.
af hendes ikke gode tidspunkter til. Nej, jeg blev nummer 10. Ej, det klør i armhulen. Det er ikke godt, det her. Oj, shit, mand. Hvordan jeg klarer mig ud af det der, det ved jeg ikke. Hvor er jeg ringe? Altså, jeg ligger stadig på nummer første lag. Ja, det gør jeg i hvert fald ikke. Oj, dubbi-dubbi-dubbi-dub. Er du stadig... Er du død? Nej, jeg er på anden lag. Er du det? Ja. Shit, mand. Okay, der var en, der bare kom og tog alt væk under mig. Jeg faldt ned. Du struggle der. Oj, Kova da. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Panik. Jeg lever endnu, men det går ikke godt for Kova Gaming. Godt forsøg, Kova. Der er ikke flere blocks tilbage. Nej, jeg ved det godt. Jeg blev nummer 6. Du kom lige til at gå den forkerte vej der. Det er ret svært at vide noget som helst. Nå, så I alle sammen ud. Ja, ja. Så det hele afhang af mig. Afhang, ja. Nice. Nå, vi vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Hvis I har forslag til andre minigames, vi skal spille i en kommende video, så smid det som en kommentar, og så ses vi næste gang. Hej, hej. Hej.